har en rigtig psykopat her i lejren, ja her i lejren. Vi har en rigtig psykopat her i lejren, hvor vi bor. Hans øjne er sløret, han kan ikke se. Han har ikke fået sine solbriller med. Han har ikke fået sine solbriller med. Vi har en chauffør, han kører trillebøger her i lejren, ja her i lejren. Vi har en chauffør, han kører trillebøger her i lejren, hvor vi bor. Hans øjne er sløret, han kan ikke se. Han har ikke fået sine solbriller med. Han har ikke fået sine solbriller med. Vi har en korporal, han er så fuld af pral her i lejren, ja her i lejren. Vi har en korporal, han er så fuld af pral her i lejren, hvor vi bor. Hans øjne er sløret, han kan ikke se. Han har ikke fået sine solbriller med. Han har ikke fået sine solbriller med. Vi har et kontor, de laver ikke spor her i lejren, ja her i lejren. Vi har et kontor, de laver ikke spor her i lejren, hvor vi bor. Deres øjne er sløret, de kan ikke se. De har ikke fået deres solbriller med. De har ikke fået deres solbriller med. Vi har en rigtig lille godte her i lejren, ja her i lejren. Vi har en rigtig lille godte her i lejren, hvor vi bor. Hendes øjne er sløret, hun kan ikke se. Hun har ikke fået sine solbriller med. Hun har ikke fået sine solbriller med. Vi har en general, en rigtig arikal her i lejren, ja her i lejren. Vi har en general, en rigtig arikal her i lejren, hvor